Vi har nu fået penalhuse mellem musemotter og store musemotter. Hvis I vil have dem, så køb dem på link i beskrivelsen, inden det er for sent. Hej sammen, og velkommen til endnu en video på kanal. Og i dag, der skal vi simpelthen spille noget, jeg ikke har prøvet før. Noget, der hedder Field Trip Set. Og det handler åbenbart noget om, at vi skal ud og hygge os et eller andet sted, og så lige pludselig bliver vi bare omringet af zombier. Det har i hvert fald noget med zombier at gøre. Vi skal smutte ind i, den her. Bum. Vi er 4 spillere indtil videre. Jeg gætter på, at vi skal være 12, kan jeg kan i hvert fald gå rundt i bussen. Så vi skal ud og hygge os, og selvom der står, der kommer zombier, så, og der sikkert kommer zombier, så skal vi nok klare den, fordi er der noget, jeg er god til, så er det at dræbe zombier og klare sig i en verden, hvor der zombier over det hele, altså. Og vi kører nu. Bussen kører. Sådan. Og vi sidder bagerst, fordi det, alle ved, det er bedst at sidde bagerst, for så kan man se foran alle. Hvis du sidder forrest, så ved du ikke, hvad der sker, men du sidder bagerst. Okay, new sidequest. Der er måske en ny sidequest, jeg ved det ikke. Field trip game. Eller field trip set. Okay, hvad sker der her? Jeg har taget lyd på, men det er mærkeligt. Ah, jeg havde ikke tændt for min egen højtaler, eller min egen høretelefon. Det er selvfølgelig super duper. Okay, der er en lærer, som siger, at vi skal være her. Åh, kan jeg finde mit navn? Der, jeg skal sidde forrest. Ej, jeg gider hermed ikke sidde forrest. Okay, vi er på vej til en skole. Det er vores første dag i skole. Super duper fedt. Og jeg skal sidde forrest. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det med det. Men lad os se her. Så vi skulle... Hvor var det, vi skulle hen? Halløj, herre. Det var den her vej, tror jeg. Okay, vi skal udforske skolen. Åh nej. Er der en, der har tisset på gulvet? Han er sulten efter en burger, siger han. Ja. Jeg ved ikke om... der står en eller anden... der står tough guy herovre. Hvad har du at sige? Nej, han sagde, at jeg kunne få en slangebøsse, men det var kun, hvis jeg lavede hans lektier. Prøv at høre, det gider jeg godt nok ikke. Jeg gider ikke lave dine lektier. Jeg har alligevel travlt med alt mit eget, og jeg sidder forrest, og det er her meget ikke sjovt. Hvad laver du? Okay, fedt nok. Kan vi hoppe herind? Det plejer altid at være det sted, hvor lærerne er, hvor man ikke må gå ind. Ved du hvad, vi går ind den her vej. Der er en, der fandt en blå nøgle. Vores klasse starter. Hvor var det nu, min klasselokale var? Nej, jeg vil ikke komme for sent. Jeg kommer for sent første skoledag. Vi har 29 sekunder. Okay. Jeg er herinde nu. Jeg skal sidde på min plads. Det er min plads. Her skal jeg sidde. Yep. Det er mig, der sidder her. Nej, når alle det? Jeg ved ikke, om alle nåede det. Jeg sidder i hvert fald på min plads. Hvad så? Velkommen. Okay, vi skal finde vores sæder. Jeg har fundet mit sæde. Prøv at høre, lærer. Du er så langsom på den. Kan I ikke finde jeres sæde, eller hvad? Sæt jer ned ro i salen. Hvad så, lærer? Hvad skal vi så? Læreren siger lige pludselig, at rektoren har brug for hende. Hun kommer tilbage om lidt, fordi rektoren har brug for hende. Så skal der laves ballade, drenge og piger. Kom så. Vi skal lave rav i den. Man kan trykke på lidt mere. Vi kan se, hvad der er. Vi kan se, hvad der er i skufferne. Jeg siger også, lærerne er væk. Så er det tid til at feste. Woohoo! Vi skal kigge i alle lærernes skuffer. Hvad sker der her i alle lærernes skuffer? Der sker her meget ingenting i lærernes skuffer. Jeg åbner dem alle sammen. Der sker ingenting i lærernes skuffer. Hvad så? Kan vi gå ud? Vi kan ikke gå ud. Jeg tror ikke, det er meningen, at de... Hvad? Der er noget, der er åbnet heroppe. Kom ned. Læreren kommer. Men der er noget her. Okay. Vi skyder os. Kan vi nå det, inden læreren kommer? Hej. Læreren kommer om 9 sekunder. Okay, der er et eller andet, der er åbnet deroppe. Når læreren kommer, og jeg ved ikke, om hvis læreren går igen eller et eller andet, så skal vi så meget deroppe. Jeg ved ikke, om man kan gå derop endnu. Der er en, der bare kører rundt. Hey, det her. Du skal ikke køre rundt. Læreren kommer. Så stille alle sammen. Hvorfor i alverden er der åbnet et loftsrum? Hvem har gjort det? Okay, skal vi fortælle læreren, hvem der har åbnet det, eller skal vi holde det i en hemmelighed? Vi holder det som en hemmelighed. Vi skal ikke sige det. Vi siger det ikke til læreren. Lærer, der er ingenting. Du kan regne med os. Det var bare sket, du ved. Altså det var vinden, der kom et vindpust, og vi ved ikke noget. Det skete bare. Men kan vi fortsætte med læring, eller skal du ikke ud og tisse? Skal du ikke ud og tisse, lærer? Prøv at høre, folk hopper på stolene og alt muligt. Se, der er kun et par stykker, der sidder klar. Okay. Der er kommet et eller andet i vejen. Så nu kommer vi, nu får vi, nu får vi, hvad hedder det? Frokost tidligt. Vi får frokost tidligt. Fedt, der er frikvarter nu. Okay. Vi skal gå hen til kafeteriet. Så nu skal vi have frokost. Okay, der er sket, hun sagde, på grund af nogle omstændigheder. Vi kender ikke omstændighederne. Hun sagde bare, at på grund af nogle omstændigheder, så får vi tidlig frokost. Og det er fedt nok, men de omstændigheder, det kunne da godt være, der er et eller andet. Men det der loftrum, der bare åbnet. Nå, prøv at kafeteret her. Du har givet os så tidlig fri, så kafeteret er altså ikke åbent.
hvor vi går ind. Så går vi bare ind ad bagindgang. Okay, hej. Der er en, der har brug for en burger. Oh, vi har fået en burger. Og et brev. Kan I få den burger? Bror, jeg gider ikke have et brev. Jeg vil hellere have en burger. Nå, okay. Fair nok. Og jeg vil gerne have burgeren. Ja. Okay, jeg kan få den, hvis jeg giver brevet til rektoren. Og jeg skal putte den i hans mailbox. Okay, så hvis jeg giver brevet til, hvad hedder det, til rektoren, så får jeg en burger. Og jeg ved ikke, om jeg skal have burgeren, eller om jeg skal give den til ham der, hvad hedder det, revisor, nej, hvad hedder han? Viceverden. Ikke revisoren, okay. Vi skal hen. Okay, så jeg har et brev til dig. Her, bum. Jeg har givet brevet. Sådan. Rektor, du kan bare gå ud og tage brevet, jeg har givet brevet. Sådan, nu. Åh. Jamen, jeg skal lige have min burger. Jeg skal have min burger. Nej. Hun har lovet mig min burger, nu ringer det ind til skolen næste time. Ej, det var godt nok hurtigt. Jeg skal skynde mig have min burger. Nej, det når jeg ikke. Jeg har 18 sekunder. Come on, jeg skal have min burger. Jeg har været så sød. Jeg får burgeren. Okay. Kom nu, vi er godt nået det. Vi bliver... 8 sekunder. Okay, jeg håber bare, vi bliver teleporteret. Det her, det når vi godt nok ikke. Ej, okay, vi har i hvert fald fået en burger. Okay, vi kommer ind. Vi sidder på vores plads. Jeg kom lidt for sent, lærer. Men ved du hvad? Det går nok. Fordi at... Der er en, der sagde, tag den her burger. Prøv, jeg har burgeren. Det er min burger. Jeg giver den. Enten så spiser jeg den selv, eller også så giver jeg den til ham. Hvad sker der så? 30 minutter senere. Hvad så? Det regner. Det regner. Det er super duper uheldigt. Får vi tidlig fri, lærer? Får vi tidlig fri, for det regner? Kom nu, det regner. Du vil også gerne hjem, ikke? Så vi kan ikke have, hvad hedder det, vi kan ikke have idræt. Hun siger, vi skulle nemlig have idræt nu, og vi kan ikke have idræt, for det regner. Så må vi gå hjem, right? Eller hvad? Men hvad er det uden for vinduet? Hvad er det der? Nej, det er en zombie. Det er en zombie, lærer. Det er en zombie. Jeg vil hjem nu. Kan jeg eventuelt komme hjem nu? Okay, jeg ved ikke, hvad det er. Lyset gik ud, lærer, og der er zombier udenfor. Jeg er ligeglad med historie. Jeg hader historie. Okay, kan vi godt komme hjem nu? Jeg vil gerne hjem nu. Okay, ved du hvad? Det her rum heroppe, ikke? Jeg kender stadig ikke noget til det, men det virker som en god idé. Kan jeg trykke på den her? Det virker som en god idé at tage derop nu. Bang. Ja. Der er nogen, der er ved døren. Ikke åben. Jeg sagde ikke åben. Der kommer en zombie ind. Du åbner døren. Du kan ikke åbne døren, der kommer zombie ind. Okay, vi skal finde en vej ud af det her rum. Nu kan vi komme hjem. Okay, find en vej ud. Jeg har fundet en vej ud. Vi skal herop. Vi skal så meget herop. Kan zombier godt kravle på møbler? Hvor er zombierne? Der er zombier dernede. Der er folk, der ikke overlever. Nej, det er ikke godt. Kom ned. Kom herop. Nej, hun spiser læren. Vi bliver lukket ud. Vi bliver lukket ned. Nej, vent. Vi er oppe. Okay, vi er oppe. Hvad er der så her? Vi skal den her vej. Det ser ud som en zombie. Ja, det gør det da i hvert fald. Okay, der er en eller anden, der skal, der skal tale. Der er en eller anden, der siger et eller andet til nogle zombier. Der er en, der siger, at zombier eksisterer ikke. Ej, det mener du ikke. Jeg så det med mine egne øjne. Og så siger jeg, jamen jeg vil da i hvert fald alligevel ikke gå tilbage til det rum. Og det har jeg ret i, vil jeg lige sige. Hvad med det her? Vi finder en måde at ødelægge det her, den her, så vi kan komme ud. Okay, vi skal finde en måde. Der er papkasser her. Der var en, der faldt. Der ligger en ting der. Tryk på den. Hvorfor kan jeg ikke trykke på den? Hallo? Kan jeg gå hen til den? Okay, jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker. Ved du hvad? Vi åbner nogle nye papkasser. Hvorfor virker det der ikke? Det er da super irriterende. Og vi har jo fundet den. Er det der? Nå, der var en anden ton. Okay, der er en anden. Vi har åbnet. Vi er kun tre tilbage. Hvad er der sket med resten? Jeg har i hvert fald en burger. Så vi bliver ikke med det. Eller vi bliver med det. Eller det er kun mig, der bliver med. Du skal nok ikke stå der. Eller skal man stå der? Jeg har som om den der brik, den falder ned. Det er rektoren, der er dernede. Er han stadig levende? Okay, hvad så nu? Kom så. Er der nogen, der har... Jeg har en burger, hvis... Kan jeg kravle op her? Vi bliver teleporteret. Hvad så? Der kom flere. De resten kom. Okay, godt nok. Vi skal finde en vej ud. Det er en blindgyde, det her, siger de. Vi skal have fundet en vej ud. Er det noget med... kan vi godt ødelægge dem? Nej! Okay, han ødelægger den der. Okay, jeg hopper ikke først. Jeg vil bare lige sige, jeg hopper ikke først. Så I må gerne hoppe, hvis I føler for det. Okay, det er så... Okay, vi bliver til... Okay, fair nok. Det var det andet, vi skulle. Jeg har stadig en burger. Det er stadig min burger.
Okay. Og lyset går ud. Vi skal tilbage til klassen. Siger han sagde lige, at vi skal tilbage til klassen. Har du slet ikke fundet ud? Har du slet ikke hørt de der lyde? Der er zombier ude foran. Der er zombier. Og så siger han, nej, der er ikke zombier. Vi skal gå. Prøv at høre. Han tror stadig på dig, zombier. Han tror, så går du går først. Ja, du går først. Kan vi lukke døren? så går du bare den vej. Det er super duper fint. Det er super fint. Åh, vi kan åbne dem her. Åh, hvad sker der her? Ja, men han står bare derude foran. Det er helt fint. Og vi bliver teleporteret nu. Vi bliver teleporteret nu. Nej, prøv at høre. Nej, rektor. Prøv at høre. Normalt skal man lytte til dig, ikke? Prøv at høre. Det er det dummeste. Ja, jeg sagde til dig. Ja, nej, men det var du selv noget om det der. Det der, jeg kan ikke. Ja, nu løber du. Oh, en donut. Jeg har fundet en donut. Og en medkit. What? Okay, jeg har fundet alt det gode. Man kunne åbne det røde. Hvad sker der herinde? Der sker ikke noget herinde. Okay, jeg har åbnet alle de gode skabe, og jeg har fundet alt muligt godt. En donut, en medkit. Jeg kan så spise den. Nej. Der er en, der dræbte en zombie. Okay, jeg spiste donuten. Jeg var lidt smule sulten. Jeg spiste donuten. Se på din arm. Nej, se på din arm. Han dræbte den, men han blev såret. Prøv at høre. En ting, jeg ved, for at se et zombiefilm, det er, hvis du bliver bit af en zombie, så bliver du selv til en zombie. Så nu siger han, at det er bare et lille bid. Prøv at høre, lige om lidt, så bliver du lavet om til en zombie. Jeg har sagt det. Du bliver lavet om til en zombie lige om lidt, rektor. Så jeg synes bare, at vi, enten så skal vi skyde dig, eller også, så skal du bare selv løbe ud og blive til en zombie. For du skal ikke være herinde. Og der er, hvad hedder det, breaking news. Der er zombier. Jo tak, den har vi fundet ud af. Det er ligesom i film, det står der endda. Det er helt ligesom i film. Der er zombier. Okay, Donald Trump siger, at vi skal blive indenfor. Det er tusind tak, Donald Trump, men prøv at høre, jeg er fanget på en skole. Kan jeg ikke rigtig bruge til noget lige i øjeblikket, kan jeg mærke. Hvordan kommer vi ud herfra? Han siger, at vi skal gemme os inde i dem her. Ha! Så er jeg gemme mig. Det var da ikke så svært. Nej, det er mit sted. Okay, du tager den der. Jeg tager den her. Okay, ikke tæt på vinduet. Jeg ved den her vej. Okay, sådan der. Jeg er sikker. Der er supply closet. Er der et eller andet sted? Der er nogen, jeg mangler at åbne. Jeg mangler at åbne dem her. Kan jeg åbne dem her? Det er de røde. Det kan jeg da i hvert fald. Der er ting derinde. Bandager. Der er bandager. Hvis nu vi skulle blive... Det er til ham der. Med hans sår. Prøv at høre. Rektor. Jeg har bandager. Hvor er han henne? Rektor, jeg har bandager. Her. Nå, det er fordi, nu tager han selv. Ja, det er mine bandager. Det var bare en joke. Du får ingen bandager. Der er en hel masse ting. Jeg skal have sådan en her. Crowbar. Den skal jeg have. Jeg skal smække de der zombier ind på kassen. Ja, jeg står bare her. Okay, måske jeg står lige lovligt lidt væk fra... 4 timer senere. Okay, 4 timer senere. Ja. Hvad sker der 4 timer senere? Vi har sovet herinde hele natten. Det var lidt koldt. Hvor er rektoren? Nej, Jesus, hvor er rektoren? Var han herinde? Fordi hvis han var herinde, og han nu ikke er her, så er han gået ud, og så er han blevet til en zombie. Han er 100% blevet til en zombie. Det er mit gæt i hvert fald. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I tror, han er blevet til en zombie. Jeg tror, han er blevet til en zombie. Når man er bit af en zombie, så bliver man til en zombie. Jeg hører et eller andet. Der er en, der banker på døren. Væk fra døren. Hvis jeg var dig, ville jeg gå væk fra døren lige nu. Ja, den bliver åbnet. Den bliver åbnet nu. Der er en, der prøver at åbne den. Slå, når de kommer ind. Ja, han har den der i hånden. Hvad er det? Der er en, der spørger, hvad det er. Det vil jeg også rigtig. Vi står altså meget. Så kan du godt komme ind, zombie. Vi har dig. Okay, jeg går måske lige smule væk alligevel. Jeg står måske lige bag. Yep, det er zombie. Hvad sagde jeg? Hvad var det, jeg sagde? Okay, han skal dø. Han skal dø nu. Han skal så meget dø lige nu. Lige nu. Prøv at række dig. Det er super fedt og alt det der, at du prøvede at hjælpe, ikke? Men det der lille bid, som du sagde, du blev til en zombie. Og det var det, jeg sagde. Prøv at høre. Sådan. Han er død. Der er ingen, der spørger, han er død. Prøv at høre. Ligner han ikke en, der er død? Han ligger dernede, og jeg kan stå afsted. Okay. I er stadig ikke sikre på, han er død? Nu vil jeg tænke over det. Så kan det godt være, at han faktisk måske ikke er død. Han rejser sig sikkert op igen lige om lidt. Hvem ved? Sådan. Politimand. Han har donut i lommen. Sådan. Politimand. Det er donut Dave. Jeg har altid manglet donut Dave. Jeg havde en donut lige før Dave, og den har jeg selv spist. Donut Dave. Det er godt det der. Han er her for at redde dagen. Se. En politimand. Ja, vi har fået donut Dave. Okay. Jeg blev fortalt, at der var elever her, som skulle have en hånd.
Åh nej! Er det jeres rektor? Ja, ham, det er vores rektor. Alle ind i science-rummet. Ind i fysiklokalet. Lidt ind i fysiklokalet. Alle ind i... Åh, der er musik! Her meget jer, skal vi lige få jer for nogle gode tunes? Kom så! Okay, kom så, der er nogle tunes. Kan I ikke rigtig høre det? Åh, der er nogen, der siger noget. Emergency! Okay. Vi skal alle gå hen til sikkerhedsrum. Prøv at... Du går... Nå, jeg går for langt væk for at kunne høre den. Okay, vi skal gå tæt på for at kunne høre den her. Et sikkerhedsrum. Skynd jer at tage alle de ting, som I kan finde. Okay, vi skynder os at tage alle de ting, I kan finde. Ja. Du står... Kom nu! Okay, det er et mærkeligt navn, men han skal godt nok smutte. Der er zombier! Der er mange zombier. Okay. Der er en horde af zombier. Ødelæg døren med mit bat. Jeg har ikke noget bat. Okay, vi skal op til den her. Vi går op til... Jeg skal op til Donut Dave. Vi skal ikke op til Donut Dave. Bare glem, hvad jeg sagde. Okay, hvad gør vi? Vi dræber den her zombie. Slap lige lidt af, zombie. Sådan der. Vi skal gå... jeg går for langt væk. Han er død. Okay, hen til Donut Dave. Okay, jeg bruger en bandage. Så nu fik jeg lidt mere liv. Okay, godt nok. Donut Dave. Udlæg. Vi kan udlægge døren. Kom nu. Gør det. Nej, vi skal ind. Medkit. Vi skal op. De går efter mig. What? Det kan I da ikke gøre. Jeg har et liv. Jeg har helt seriøst et liv. Giv mig det der medkit. Jeg spiste burgeren. Okay, jeg har fuld liv. Jeg tror, jeg har fuld liv. Jeg spammede virkelig min medkit for at overleve der. Det er den eneste grund til, at jeg overlevede det, fordi jeg havde medkit. Er vi kun to overlevende? Åh nej. Vi er kun to tilbage, måske. Jeg ved ikke, om der er andre. Vi klarede den. Der er andre. Okay. Vi er fem over politimanden. Det ser ud som om, at vi skal hoppe for at komme fri. Der er zombier dernede. Men der er zombier nedenunder. Yep, det er der. Nu skal vi lige pludselig midt i en obby. Ikke en obby. Okay, du tager den først. Han faldt. Donut Dave, han klarer den. Vi skal op på den bin. Skal vi op på den her? Det synes man, det gik ikke så godt. Han døde. Hvis man hopper hernede, så dør man. Okay, vi klarer den her. Yes. Og op på den her bil. Okay, jeg skal lige se, hvor Donut Dave går hen. Er din politibil, Donut Dave? Det synes man, det er din politibil. Du skal hoppe, Donut Dave, du skal hoppe. Godt, okay. Han teleporterede. Det kan man også gøre, hvis man kan sådan noget. Okay, han har nu. Okay. De står herinde. I kan ikke komme forbi. Nej. Jeg kan slå dem. Kan det? De kan vi hoppe over. Okay, godt nok. Vi tager politibilen. Okay. Hvad vil du gøre ved os, Donut Dave? Hvad skal vi nu gøre? Fortæl. Vi kan ikke komme forbi. Hvad gør man her? Der er for meget larm. Vi kan købe en pistol for 15 Robux. For 15 Robux skal vi købe en pistol. De skal så meget have en pistol. Vi har en pistol nu. De der zombier, ikke? De kommer bare. Væk. Lige nu væk. Der kommer en zombie op. Jeg har sagt, der kommer en zombie op lige om lidt. Jeg står her om bag politimanden. Er vi klar? Jeg er klar til at skyde, hvis der sker noget. Ja. Ja. Og han siger også, at han skyder. Og jeg skyder først, altså. Dumpster... Nå. Dumpster Diver Dan. Sådan. Han er en ven. Hey, hvad laver I ved min sikkerhedsskraldespand? Har I set nogle zombier derude? Vi har set en masse zombier. Er det din sikkerhedsskraldespand? Okay. Super duper fedt. Er der nogle zombier, jeg kan skyde? Skal jeg lige prøve at skyde? Jeg har kun 30 skud. Jeg går for langt væk. Sorry. Jeg har kun 30 skud. Er vi kun tre mennesker? Vi er kun tre tilbage. Okay, vi skal gå over til Blocks and Go. Og så skal vi samle nogle ting, så vi kan overleve. Okay. Uanset hvad, så skal vi derover nu. Der er en hel masse zombier. Men jeg har min gun. Jeg skal ikke gå for tæt på zombierne. Vi skal ikke gå ind for det der røde sted. Vi skal over til Blocks and Go. Der kan vi tage alle de ting, der er derinde. Det bliver fedt. Vi sniger os. Jeg kan også bare skyde den. Kan jeg ikke skyde den?
Kan jeg ikke bare skyde den der zombie? Det kan jeg ikke. Okay, okay. Det her, det er sådan nogle zombier, der er udødelige, med mindre... Eller de er udødelige, og man skal ikke blive set af dem. Godt, vi sniger os bare stille og roligt forbi. Og han, du bliver hammer set der. Han bliver set. Åh, oh, nej. Okay. Vi sniger stille og roligt. Hvor er politi Dave? Hvor er Dave? Politi... Okay. Okay, han kommer til dig. Nej! Ah! Okay, skyd ham. Skyd ham. Nej! Revive with antidote. Nej, jeg er død. Åh, oh, jeg har et liv tilbage. Åh, oh, jeg har et liv tilbage. Ah, jeg overlevede, men jeg blev til en zombie. Jeg blev helt seriøst til en zombie. Åh, oh, nej. Og jeg mistede også min pistol. Åh, oh, nej, okay. Jeg overlevede ikke. Jeg har et liv tilbage. Det er nok derfor, alle mulige andre overlevede, for jeg føler virkelig, det var svært at overleve. Okay, vi har kun et liv tilbage nu. Åh, oh, vi har sat en alarm af. Åh, oh, nej, vi har sat en alarm af. Du skal ikke slå. Ikke slå. Men måske skal man slå. Vi slår. Sådan der, vi er inde. Vi skal skynde os. Og vi skal samle 37 ting. Okay, en hel masse stykker pizza. Pizza er selvfølgelig, hvad vi skal have. Det ligger på jorden. En flaske. Hvad er det der? Det ved jeg ikke, hvad. Vi skal bare have det. Mere pizza. Vi skal alle... Okay, rul nu. Den der alarm, der kommer alligevel ikke nogen politibil, fordi de er alle sammen blevet spist af zombierne, sikkert. Okay, vi skal have alle de her ting. Come on. Vi skynder os og tager alle de her ting. Vi har fået 27 ting. Kom nu, det går... Jeg føler, jeg er den eneste, der tager alle de her ting. Og 35, 36, 37. Vi har alle 37 ting. Han fandt flest supplies. Wow, jeg føler, jeg fandt alle sammen. Okay, helt sikkert. Jamen, hvad så nu? Alarmen har... alarmen har gjort så zombierne kommer tæt på. Jeg har ikke nogen pistol mere. Åh, hvad sker der herovre? Hvad laver I her? Hvad laver I her? Hvad? Helikopteren styrtede ned. Nej. Og vi har tre. Og den havde tre, bøtter med blod. Og det ville nok kunne gøre, at de kunne have fundet en kur mod zombierne. Men de styrtede ned. Det er super duper heldigt. Vi har taget dem. Sådan. Han har taget dem der. Det er super godt. Han har taget en af dem der. Så skal vi videre. Get back to donut der, og vi skal hele vejen tilbage. Nej, vi er kun to mennesker. Okay, ved du hvad? Ham der. Okay, vi dræber ham lige. Vi dræber ham lige hurtigt. Sådan der. Vi skal gå sammen. Kom nu, vi skal gå sammen. Du kan ikke gå fra mig. Okay. Han tager løbet. Kan jeg hoppe herop? Jeg hopper herop. Nej, det kan jeg åbenbart ikke. Okay. Han er åbenbart mod alle zombierne lige nu. Det ved jeg ikke helt, hvordan... om er nogen god idé. Men ved du hvad? Han klarer den. Det synes som om, han klarer den. Det kan vi også godt klare. Sådan der. Donut Dave, vi har klaret det. Vi har fundet 37 år. Han har lidt liv. Vi kan hoppe herop. Det er smart. Okay, vi er her nu. Vi fandt supplies. Donut Dave, vi har det hele. Vi er kun to tilbage. Det er faktisk ret spændende der. Det er virkelig spændende. Følg efter mig. Vi skal følge efter ham. Okay, vi er her. Hvad sker der her? Det er alle vores ting. Prøv at se alt det, vi har fundet. Vent, hvad er det her? Det er bare en helt normal... en helt normal alleyway. Og her er alle de... supplies, vi har fundet. Der må være et eller andet her bag. Jeg har det som om, at der åbner et eller andet. Og så kan vi bare... Vi skal finde noget. Okay, vi skal spise, og så skal vi slappe af. Det tror jeg er en rigtig god idé. Jeg vil lytte til... det er et meget mærkeligt navn. Han hedder... Yep. Men vi skal have meget lytte til ham alligevel. Åh nej. Ja. Der kommer mange nu. Okay. Han har et sikkerhedssted. Det skal vi skynde os... Kom nu. Der er et sikkerhedsområde. Det er super godt. Dumpster Dave har lige reddet os. Dumpster Diver Dave. Okay, tusind tak for det. Prøv lige at se alle de der zombier. Vi ville så meget have været døde. Okay, og vi kom herop. Jeg tager ikke hoppet først. Der må I lige tage hoppet først, vil jeg sige. Jeg står her. Tager du hoppet først? Okay, vi skal finde en sikker måde at komme ned på. Hvad med derop? Okay, alle bare gået derop. Fair nok, jeg tager hoppet så. Okay, se over den der ledge. Herop. Hop nu, Dumpster Dave. Okay, han teleporterer bare. Det er det, de kan. Okay, det er et brændende hus. Vi hopper ind i et brændende hus. Det ved jeg ikke helt, om jeg godt. Men på den anden side, der er zombier ude foran. Så det kan godt være, at det måske faktisk er godt nok. Der er en dead end. Det her, det er en blindgyde. Og der er en zombie. Han er død. Vi kan fire os ned. Yay! Ej, hvor cool. Kommer I med? Jeg er den eneste, der har taget den her. Okay, come on. Kommer de nu? Okay, de andre kommer nu. Han er død! Nej! Han døde! Hvad hedder det? Red med en antidote. Der vil jeg ikke ind. Jeg er ked af det, men... nej, jeg er alene! Jeg er alene han! Okay. Der er en kloak. Vi skal gå derned. Og så siger politimanden, nej!
Det kunne være, han har en god idé. Militæret. De har lavet checkpoint. Og de har lavet checkpoint. Vi skulle tage derhen, siger Donut Dave. Og vi gik ned i kloakken alligevel. Og vi skal skynde os, fordi de kommer tættere på. Åh nej. Og hvor politi Dave? Gad han ikke med eller hvad? Og det sagde Grado, det her Dumpster Dave. Eller Dumpster Diver. Åh. Jeg kan ikke falde derned. Okay, vi passer på her. Vi står stille her. Og vi kan gå herop. Okay, så er det nu. Vi falder herned. Okay. Vi falder længere ned. Og vi er kommet ud. Vi er kommet ud på den anden side. Og hvad er det her? Åh, det er fedt. Jeg tror det her, der er et sikkerhedssted. Åh nej. De siger, at zombierne også er gået ned i kloakken. Vi skal... Åh nej, der kommer zombier. Han har lige sagt, der kommer zombier. Okay, vi tager den her. Medkit. Og en donut. Og mere medkit. Vi har 4 medkits. Okay, nu så til angreb mod zombierne. Okay, det er det godt. Jeg ved ikke helt om... Kan vi klare det her? Okay, der er mange zombier. Okay, brug et medkit. Okay, jeg brugte medkit. Okay. Okay, slap lige lidt af, zombier. Gå efter de andre også. Vi har nedlagt et wave. Godt nok. Nej. Ja, det jeg så siger nu, det er, at Dan... Han er åbenbart også blevet bit af en zombie, står der. Dan er blevet bit af en zombie. Okay. Nej, han blød også. Buko. Hvem er det? Der er en eller anden, der også bløder. Bløder jeg også? Men bløder jeg også? Nej, please, det er ikke mig, der bløder. Men hvis jeg bløder... Det er super uheldigt, hvis jeg bløder. Det må ikke ske. Det må bare ikke ske, hvis jeg bløder. Okay. En uge senere. Hvem kommer op der? Det er sikkert Diver, Dumpster Diver Dan, men som zombie. Det er mit gæt. For han er jo ligesom blevet bit. Lad os se, hvad sker der. Der er vi begge to. Okay, vi er begge to blevet zombier. Jamen, det er super fedt. Alt er igennem, og så er jeg bare blevet til en zombie. Wow, the end. Okay. Du completed the infected ending. Det er ending nummer 1. Der er flere endings. Okay, men jeg tror, at jeg vil slutte episoden af her. Hvis I gerne vil se mig prøve at finde de 2 andre slutninger i det her spil, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Og hvis I synes, det er fedt med sådan noget her, jeg har ikke rigtig spillet det her før. Jeg spiller altid simulatorspil og sådan noget andet. Men det kan være, måske hvis I godt kan lide det her, så kan jeg begynde at spille mere af sådan nogle her campingspil. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og så er der altså ikke at sige, inden vi ses til næste video. Hej.